Okay, hvad så alle sammen derude? Vi er tilbage i Farming Simulator 2017 her endnu en gang. Det er selvfølgelig The Danish Potato, som er i gang med at spille igen. Ja, som I nok ved, så er vi herinde i den nye American Outback map. Eller map. Eller bare verden. Eller ja, hvad man lige kan kalde det. Men vi er i hvert fald herinde, og det går rimelig solidt, vil jeg sige. Vi kan se min arbejder, han er i gang med at arbejde der. Men også så er Big Bud 747 her, som er vært største traktor, den er endelig færdig. Og den er endelig kommet ned i den anden ende af marken her. Og det er simpelthen sådan her, det ser ud, når den kører. Med noget ordentligt black smoke. Selvfølgelig er det så sådan set rimelig vildt ud. Så lad os lige få hyret en arbejde til det her. Så vi kan komme i gang med at så noget hvede på den store mark hernede, fordi så skal vi simpelthen have lavet en kæmpe stor hvedehøst på et tidspunkt. Jeg ved ikke lige, hvornår det bliver, men det bliver i hvert fald meget, meget, meget snart, tror jeg. Så vi kører ned her en gang. Og så får vi simpelthen fyrt noget hvede. Vi får smidt noget hvede i jorden selvfølgelig, og I kan se her, at de to Big Bud 747 og 460, de kører faktisk meget godt her ved siden af hinanden, som mere eller mindre i hvert fald. Så det ser altså ud som, det skal gøre. Rigtig godt. Jeg tænker lidt, at vi går i gang med at købe noget udstyr til vores vogne og sådan nogle ting. Og til vognen, til at trække den med, der tror jeg, vi skal have fat i sådan en her. Sådan der, så lad os lige prøve at køre op til den gang. Den er her selvfølgelig. Og den er altså, nu er den så den anden stærkeste traktor, når den nye store Big Bud er kommet til. Ellers så var det her altså den stærkeste traktor, vi havde i spillet, indtil Big Bud den kom selvfølgelig. Så det her, det er vognen, vi skal i gang med at høste med, når vi engang skal til at høste selvfølgelig. Så lad os lige få kørt den ned. Og I kan jo se her, vognen er jo rimelig kæmpe også, og der er selvfølgelig bælter på den her vogn, så det ser rimelig maskulint ud, det her set. Rimelig overpowered, hvis man kan kalde det. Det kan man nok ikke, men i hvert fald så har det altså nogle hestekræfter, og det er sådan, vi gerne vil have det. Det er det altså. Så lad os få fyret nogle ting af her. Det der er sådan, yeah, much better than this. Så vi kører lige over broen her med vores KCH Quad Track, som vi kalder Quad Track. Jeg ved ikke engang, hvad Quad Tracks det står for, men det er i hvert fald noget med nogle bælter, for det har den i hvert fald, kan jeg se. Oh my god. Der smadrer vi da godt. Vi kan nok lige ind i en bil der, så det var da ikke så færdigt godt. Oh my goodness. Den er altså rimelig bred, den her vogn, vil jeg sige. Oh my god. Skal jeg gerne lige passe lidt på her. Og lige smidt en lys på, så man kan se lidt mere, måske at det er det. Der simpelthen er problemet med det her. At man ikke kan se, hvorhen man kører. Nej, jeg tror nu ikke det er, men i hvert fald så får vi kørt det her ind igen. Får lige skruet ned på lyset. Sådan der. Kan vi lige herhen en gang. Og jeg tror simpelthen bare, at vi placerer den her ude på den her lille vej, der er herude. Sådan der. Jepsen, depsen. Og så står den bare her faktisk, mere eller mindre. Og så ser vi, hvor langt de er. Den kører der så måske. Hvad med havnen? Havnen er kommet ned i bunden dernede, kan jeg se. Ja, den kører der, så det ser også rimelig godt ud. Og I kan se, den her mark her, den er jo sindssygt stor, så det kommer helt klart til at tage en masse tid, før at vi faktisk er færdige med det. Men jeg tænker, at vi lige køber en lastbil også. Det bliver den her i back attacher. Sådan der, white tires, brede hjul selvfølgelig. Og så skal vi have den nye vogn, den her BSM-vogn. Yes. Den var tilfældigvis der på lige med det samme.
With oversized load. Og så kan vi simpelthen komme ud og hente vores nye setup her. Vi har lavet et setup med dem, og det er den, der er her. Så har vi, nu har vi altså to setup med de her BSM-vogne. Og det er sådan rimelig, rimelig solidt, vil jeg sige. Det er det altså. Så lad os lige få smidt den her på en gang, hvis vi kan få gjort det. Det var rimelig vildt. Sådan der. Yes, og så kører vi også den her ned til marken, som der skal høstes på simpelthen. Så lad os se, om vi kan få gjort det med det samme. Vi skal lige passe lidt på der. Det gik rimelig meget stærkt der, vil jeg sige. Ouch. It doesn't get much better than this. Lad os lige køre lidt ud på kanten her. Shit. Sådan der. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh. Wow. Det er lidt sindssygt, det her vil jeg sige. Lad os lige Yeah. Så nu kommer jeg altså herop med den, så har vi lastbil, vogn og det. Vi skal selvfølgelig også have en majetasker. Lad os købe en New Holland her. Lad os selvfølgelig lige et skærbord til den, som bliver den her. Det store skærbord. Delivery space is filled up. Wow. Så nu arbejder vi i hvert fald der. Lad os lige få se. Okay, delivery space is filled up. Lad os se, om vi kan få flyttet noget af det her, så vi kan få plads til mit skærebord. Okay, jeg tror bare, vi smadrer ind i det, så det bare bliver skubbet væk her engang. Det kan man vist godt, tror jeg. Sådan der. Så får vi lige smidt den her væk også. Den er lidt tungere. Jeg tror faktisk, der er ved at være plads til den nu, måske. Lad os lige finde ud af det i hvert fald. It doesn't get much better. Oh my god. Der var så ikke plads til den, men det kan vi hurtigt få lavet, tænker jeg. Så lad os lige få skubbet den her helvede til. Jeg blev lige skubbet lidt sådan til side. Og hængekøjen rykker fra side til side. Sådan der måske. Jeg tror måske, der vil være styr på det. Er der ikke det? Jo, det var så. Og det er simpelthen fordi, den åbenbart bliver leveret, sådan hvor den står på langst. Det er sådan åbenbart sådan, man gør med skærebord. Kunne forestille mig, jeg ved ikke hvorfor. Men det gør man åbenbart. It doesn't get much better than this. It doesn't get much better than this. Just gonna go around right there. Jeg snakker lige lidt engelsk, jeg ved ikke hvorfor, men det gør jeg altså. Sådan der. Vi har fuld speed på simpelthen. Og så kører vi selvfølgelig også den her ned til marken dernede. Så vi ikke kan få gjort det med det samme. Og der kommer lige en bil der. Selvfølgelig kommer der lige en bil, når jeg skal til forbi. Og så kommer der lige en bil der også. Oh my god. It doesn't get much better than this. Better than this. Can't get much better than this. Sådan der, så har vi simpelthen majtaskerne hernede engang. Sådan der. Og så vil jeg bare sige, at jeg ender nok episoden lige her engang. Og så vil jeg gerne sige tak fordi I så med selvfølgelig. Og så ses vi selvfølgelig næste gang, når der bliver brug for det. Så endnu en gang tak fordi I så med derude.
Husk selvfølgelig at subscribe til kanalen her, og selvfølgelig give videoen et kæmpe like, hvis I har lyst til det. Også kommenter ned i kommentarfeltet, hvis der er et eller andet, I skal tænke på og sådan nogle ting. Og så synes jeg bare, at vi tager den derfra. Vi ses selvfølgelig i næste episode, som kommer op i morgen. Tak fordi I så med endnu en gang. Hej hej. Hej hej.